2, 1, go! Hvad skal jeg? Jamen, jeg har taget min. Skal vi så ikke lige... Nu har jeg jo sat en gang. Den er i hvert fald til grin, den her. Ej, skal vi gå i muslim? Hvad skal vi gå i moské, hedder det? Skal vi måske gå i moské? Moské på engelsk. Muslimer går i moské. Hey, Anna! Halløjsa, kom nu med... Jeg skal nu sige det som sådan noget bøsse. Halløjsa! Hvad er der for? Andrik, kom og få en lille. Kom og lille Andrik, kan du godt? Wow, der var vi ved at vente. Jeg bliver... Ej, må jeg høre det. Skal jeg tage dig så til de sten der, eller hvad siger du? Sæt dig i midten. Nej, jeg vil jo godt lige holde kæft. Det er sådan en god udsigt. Udsigt. Det er sådan en god udsigt her i Nordjylland. At få en ny dragter. Ej, er du så stille? Ja. Nu sejler jeg så over til de der sten der, som du sagde. Jeg tager ved at filme mine fødder. Jamen, dine fødder,